Stadig i fødslen af fænomenet Mike. Det er november 13, og vi er i Houston, Texas, kontra Eddie Richardson. Og Mikes stribe af knockout-sejre i første omgang synes uendelig. Og se ham her. Igen. Dette er ikke nogen tilfældighed. Mike dykker dybt, svejer med kroppen, kommer op og hugger, og han slår så hurtigt. Se ham her. Ned, dyk dybt, og så op. Næverne tæt, beskytter sig godt, og i konstant bevægelse, skærer ringen af, forhindrer sine modstandere i at bevæge sig. Et af de sværeste strategiske greb i en boksering. Mike kan det. Mike er født med det. Og se her, den uppercut. Eddie Richardson prøver at eliminere Mikes kraft ved at låse holdet. Venstre hook sender Richardson flyvende langs med tårnet. Og læg lige mærke til, den venstre er jo ikke bare chat med næven. Det er et stød, der bliver hentet helt nede fra gulvet. Mike eksploderer hele sin urkraft, sin primitive kraft, som en fjeder, når han sætter af fra gulvet og slører kraften op gennem læggen, hoften, skuldrene, ud i næven. Igen, knockout, første omgang. Og igen, nyd det i ringhjørnet, Mikes ro, smil, lettelse, presset er væk. Han har gjort det igen, har levet op til sit ry, sit navn, og vi får den her i slow. Den højre. Mere perfekt kan det job ikke gøres. Og en gang til fra en anden vinkel, dykker dybt. Og venstren, der definitivt afgør fighten og sender Richardson langs tårne. Og igen et træk, man senere